Der var i dag den 4. november åbning af det nye apoteksudsalg på Røde Kongevej, som virker som en forlænget arm af det apotek, som ligger oppe i gågaden. Så vil jeg gerne byde velkommen til en ny afdeling af Hørsholm Apotek. Særlig velkommen til vores borgmester, Morten Slotved. Og jeg er glad for, at I er mødt op til åbningen. Det har altid været Hørsholm Apotek magtpåliggende at hjælpe de ældre i kommunen. Hørsholm Kommune har det procentuelt største antal ældre og pensionister i Danmark. Apoteket udbringer hver dag mellem 100 og 200 pakker til de ældre i Hørsholm Kommune, og det er mange. Jeg er glad for at vise jer lokalet, og jeg er også glad for, at borgmesteren vil klippe den røde snor over, så vi kan komme ind og kigge på faciliteterne. Værsgo, herre borgmester. Ja tak. Jamen, jeg er jo også drevet lidt og vil gerne hjertelig tillykke og meget velkommen her i Midtbyen. Det er vi meget glade for, at det lykkes jer at få startet op her. Fordi det er virkelig noget, der også betyder noget primært for de ældre borgere også her i Hørsholm. Tilgængeligheden er vigtig på det her. Jeg er glad for at være med til at åbne denne nye afdeling af Hørsholm Apotek her centralt på Huserød Kongevej. Jeg ved, at det har været apotekets ønske gennem mange år at kunne etablere sig netop i dette område af byen. Og jeg er rigtig glad for, at det endelig er lykkedes for jer, og så til med i denne nye og meget centralt beliggende bygning. Så jeg kan derfor på alles, og især på vores ældre borgers vegne, med stor glæde byde denne specielle afdeling af Hørsholm Apotek velkommen til kommunen. Mange tak, og tak fordi jeg måtte komme og sige noget. Er I klar? Ja. 1, 2, 3, nu! Ja, Peter Ølund, du er jo ejer af apoteket, og det nye apotek her på Huserød Kongevej. Bliver det på nøjagtigt samme måde som op gågaden? Nej, det gør det ikke. Det her bliver det, der hedder et apoteksudsalg. Det vil sige, at receptpligtig medicin, det bliver ekspederet op på hovedapoteket. Og så bliver det bragt herned til udlevering, og det gør det to gange om dagen. Det er sådan, at man kan bede sin læge om, hvor man vil hente sin medicin. Man vil hente det her, Rungsted Bytorv, eller hente direkte på hovedapoteket. Det kan man selv vælge. Man kan stadigvæk også hente sin medicin i Ådalsparken, og bare meddele til sin læge, så ligger det klar til udlevering hernede i kiosken. Sådan fungerer det i Hørsholm. De almindelige varer, om jeg så må sige, der kan man få det samme hernede på Huserød Kongevej som op i gågaden? Der kan man få det samme. Altså de almindelige varer, håndkøbsvarer, håndkøbslægemidler og almindelige apoteksvarer, det kan man få. Det er fuldstændig det samme sortiment som i hovedgaden op i hovedapoteket. Forskellen er bare, at vi her nu har udvidet med betydeligt større sortiment af hjælpemidler til de ældre, også til handicappede. Det kan man så få her helt specifikt og specielt. Jamen, jeg siger tillykke med den nye åbning. Tak skal du have.